Be careful, honey. Honey! Jeg prøver. Oh my god! Honey! Yeah. Min, jeg gik like here, honey. They're my folly for mine. Oh, yeah. Vil du prøve? Nej. Jeg prøver lige her igen. Er du klar? Ja. It's so funny, honey. Oh. Honey. You want more? No. Ah, you've been knocking. Og så jeg sne i hele hovedet. Ja. Yeah. Tror du, der er nogen hernede? Jamen, der er holdt ikke nogen biler. Så jeg tror ikke, der... Hvis der er nogen her, tror jeg ikke, der er ret mange. I think it's well here, honey. Nej. Det må du selv om. Hvis du går over kælk over på den anden side, så går du bare der. Det bestemmer du selv.
Ja, kør. Er det sjovt? Ja, du skal hen til kanten, hvor det begynder at gå nedad. Du skal længere frem. Ja. Ja. Så, nu skal du til at begynde at holde fast, tror jeg. Er du klar? Den kører både forlæns og baglæns. Nu kommer nogen på cykel dernede. De er ude at cykle mountainbike i snevejr. Hvis du sætter fødderne ned, så drejer den ikke så meget. Ja. Skal jeg lige prøve? Jamen jeg tror, jeg tager den her med. Ja. Oh shit! Hvad laver du?
Skal du lave en engel? It's not a little snow. Jo. Ha, ha, ha.